Hej alle sammen, velkommen til. I dag vil jeg vise jer min Nerf guns, som jeg bestilte. Jeg mener, det var i torsdags, men pakkede ud i går. Så hvis I ser den her video mandag, så var det lørdag, jeg pakkede den op. Og jeg har købt den af Strong Arm. Jeg har mistet 3 skud til den spjære. Men ellers virker den helt vildt godt. Lad mig vise jer, hvordan den... Ja, jeg skal lige gå i. Så altså for at få flere skud, hold den af i bunden, og træk ud. Som I kan se, har jeg kun lige 3 skud til den lige nu, fordi jeg mistede 3 andre. Nå, men ja. Nu er den let, og så går den. Jeg kan nok til at lade den, men jeg kan holde den her. Så vi kan bare ikke tage det ud. Eller man kan gøre sådan. Med den, og det sjove er, at man kan lave russisk skud. Første skud. Så her får vi den her igen. Og den Strong Arm. Og så er det den her. Longshot CS6. Den er mega vild. Nu har jeg ikke skuden i, men hvad man kan med den er, man kan sætte sådan nogle fødder herud og gøre den her længere. Og så selvfølgelig på bladen i, skuden i, og så kan man trække den her ned, og så op, og så skyder man. Og for at få en ny skud, trække tilbage og trække den her. For det virker nemlig ikke bare sådan her. Så virker det ikke. Nej. Men nu vil jeg lige vise jer. Sådan her. Sæt den ud. Fra det største lige nu. Og så lige om lidt. Så vil I se det meget sejere. Og nu med alle tingene på. Jeg har prøvet den her ind her på. Som jeg må tage af. Og sådan en ting her. Som også er ret nemt. Men den her, når man har de her fødder på, så er det lidt svært. Det er også ret svært at gøre det med. Ja. Sådan her. Så du sætter den i. Men skal huske, de der 3 takker, de skal ind i den bredeste. Sætter i. Og så vil jeg have et andet klik. Og sætter den der ud igen. Og så det her scope her. Det er ret simpelt og nemt. Her. Scope. Mal. Og boom. Jeg kan se så godt. Nå, men den er også ret nemt at få på. Det var lidt svært nogle gange med en hånd. Ja, I forstår det. Men det var det for i dag. Tak fordi I gad at se med alle sammen. Og long shot. Farvel.